That's life. Mine damer og herrer, fra Tobakken i Esbjerg, talkshowet That's Life med Leif Maibom. I aften med forhenværende sundhedsminister Torben Lund. Sangerinden Silje Holtan. Designeren Niklas Nybro Jensen. Og naturligvis Leif Orkestret. Some people get the kicks, stabbing on the dream. Oh, lady, won't let it get me down. Og her kommer, giv en varm velkomst til Leif Maibom! Leif Orkestret. Hej, dag, morgen, velkommen. Hvad skal vi sige? Prøv lige se. Kan I se det? Nyt tøj. Jeg er så glad. Jeg er så glad, jeg har endelig fundet en tøjhandler, som ligesom kan passe til min krop. Jeg bor nede i Sønderborg, der har jeg fundet en god tøjmand, han hedder Stig. Han er også sådan lidt forkert bygget på kroppen, så han kender problemet, ikke sandt? Altså, jeg er jo ikke særlig høj. Til gengæld er jeg heller ikke tynd. Så det kan være meget, meget svært at købe sådan det, der hedder konfektionssyet tøj. For det er i hvert fald ikke syet til mig, det kan jeg garantere. Og i mange år, der... Jamen, jeg lignede... Jeg ved ikke, hvad jeg lignede, når jeg havde ved inde med min tøjhandler. Jeg kan sige, for 20 år siden en gang skulle jeg have en ny habit. Vi skulle til noget fint. Og siger min kone, nu må du gå ind og købe en ny habit. Jeg gik ind i sådan en tøjforretning og siger, jeg skal have et sæt tøj, og vi skal til bryllup og sådan. Og han fandt et sæt frem og gav mig det på, og siger, det er perfekt. Det er lige dig, sagde jeg. Det er helt fantastisk, som du ser ud. Godt, sagde jeg. Jeg beholder det på, så. Jamen, det gjorde jeg, og så gik jeg ud på gaden, ikke sandt? Og jeg var da egentlig ret glad ved mig selv. Jeg gik ned ad gaden der, men så kunne jeg pludselig godt ligesom fornemme, at det ærmerne... De var sådan lige det længste, synes jeg. Men så tænkte jeg, når man køber et dyrt sæt tøj, så kan man også gå tilbage lige og måske få orden. Så jeg gik tilbage til ham. Jeg er meget glad ved tøjet, men jeg synes måske, at ærmerne er lige det længste. Nå, må jeg lige se, så jeg... Nej, altså, ærmerne, de er faktisk fuldstændig den længde, de skal have. Det er måske dine arme, der er lidt... Men det er ingen problem, siger han. Det ordner vi. Prøv at se, hvis du lige bøjer armen sådan der. Ja, så passer det perfekt jo. Nå, okay, sagde jeg. Det var slet ikke klar over, så jeg var jo lykkelig, så jeg gik ud af butikken igen og gik ned ad gaden der. Og det så faktisk godt ud, ikke sandt? Men så synes jeg pludselig også, at jeg kunne mærke noget ved bare det ene bukseben. Det er jo ligesom, jeg gik og trådte i det hele tiden. Så jeg gik tilbage, og så siger jeg, nu har du klaret det med ærmerne så fint. Og så tænkte jeg bare på, at det er ligesom det ene bukseben, det er... Jeg synes, det virker lidt længere end det andet. Det er det i hvert fald, ikke sandt? De er fuldstændig lige lange med det der mul. Dine ben, de ikke er helt korrekte, men vi kan let klare det, siger han. Du skal bare lige gøre sådan der. Ja, ja. Okay, og det er i orden, sidder det godt, den sidder perfekt, siger han. Så jeg gik jo videre ud på gaden igen. Jamen, det var en fantastisk oplevelse, ikke? Men så synes jeg faktisk, nu skulle det være perfekt, ikke sandt? Så tænkte jeg, der er altså noget med højre skulder, den hænger altså også lidt på den måde. Nu, når han er så flink, og han kan ordne alle mine problemer, så går jeg da lige tilbage, ikke? Og så siger jeg, hvad du, kan du ikke se skulderen, siger han? Den er ligesom lidt forkert i jakken. Nej, det er ikke jakken, siger han. Altså, jakken er helt, som den skal være, men det er da muligt, din skulder, den er. Men jeg tror godt, vi kan redde det, siger. Hvis du lige går sådan der, ja, sådan der, så er den der, siger han. Og så gik jeg ud på gaden igen og var glad i mit nye tøj, ikke sandt? Og det sad virkelig godt, og så stod jeg sådan lidt og kiggede, så kunne jeg godt mærke, at der stod sådan to ældre damer og kiggede på mig og snakkede lidt om mig, tror jeg. Og så hørte den ene sige, ej, har du set den stakkels handicappede mand, der går der? Ja, sagde den anden. Det er godt nok synd for ham, men man må sige mig, hvad man vil. Han har godt nok en god skrædder. Sådan er det jo. That's life. Ja, og nu tror jeg selvfølgelig, at vi skal snakke tøj her i udsendelsen i That's Life. For det skal vi også, men det skal vi først lidt senere. Fordi nu skal jeg som min første gæst præsentere en mand, som har været medlem af Folketinget. Han har været sundhedsminister. Han har siddet i Europaparlamentet. Og vi har kendt ham i mange år som politiker. Det er han så ikke mere, hvad han laver nu.
og gør med sit liv lige nu. Det skal vi høre nu, når vi tager imod ham. Tag rigtig pænt imod Torben Lund, tidligere sundhedsminister. Det var dejligt, Torben, at du gad besøge mig. Meget gerne. Her på mit lille hjemmekontor. Ja, ja, du har fået nyt skrivebord. Jeg får nyt skrivebord, ja. Og se, til Torben har også skrevet en bog engang her, Hjertesager. Ja. Og det er det, der ligger inde på hjertet og så videre. Ikke også? Ja, både politik, men jo også privat. Også privat, ja, nemlig. Og den er meget interessant. Jeg kan anbefale den til jer alle sammen, hvis I ikke kender den. Det er ikke fordi, Torben, vi skal ikke snakke så forfærdeligt meget politik, men ja. Men i din karriere som politiker, der ved jeg, at du engang i sidste 90'erne, 98 tror jeg måske det var, der fik du invitation fra hendes majestæt, dronning Margrethe, om at komme til taffel på slottet. Er det ikke rigtigt? Det er helt rigtigt. Ja. Og så havde du selvfølgelig, så tog du selvfølgelig din kone med. Nej, det gjorde jeg nu ikke. Nå, du tog ikke din kone med? Nej, det gjorde jeg ikke. Nå, så kom du alene? Nej, du skulle have researchet lidt bedre. Ja, det har jeg altså gjort. Du tog ikke din kone med? Nej. Kom du alene så? Nej. Nej. Hvad var det så? Jeg tog min mand med. Du tog din mand med, ja. Ja, det gjorde du nemlig. Ja. Og det var han meget glad for. Det kan jeg da godt forstå. Og det var noget, der gav nogle spisesedler dagen efter. Ja, altså dronningen holder jo sådan en taffel hver andet år cirka for Folketingets medlemmer og regering og sådan noget. Og så sender de en invitation over til Folketinget, og der kan man jo så svare, at man gerne vil deltage, eller man ikke vil deltage. Og så besluttede Claus, som min mand hedder, og jeg, at jamen, vi ville da sige ja, for det kunne være spændende, og Claus ville også gerne med til Hofband. Ja, selvfølgelig. Til Hofband, få en lille med Margrethe, ja. Ja, præcis. Han er ret god til at danse, ja. Så vi sagde jo så ja tak, og det gik jo også fint nok. Så et par dage efter, så blev der ringet over fra hoffet over på Amalienborg, om ham der, Torben Lund, var klar over, hvad det var for en fest, han havde sagt ja til, sammen med en mandlig partner. Ja. Og det vidste jeg jo så godt. Altså, vi havde besluttet os for, at det ville vi godt. Jeg havde sagt til Claus, det kan godt være, der kommer et billede i Se og Hør, eller billedblad, sammen med de andre med fine kjoler og så videre. For det var offentligt, det her, på en måde, jo ikke også? Ja, det var det i høj grad. Altså, invitationslisterne bliver offentliggjort. Men det havde jeg nu ikke helt taget med jagt for, for da de så blev offentliggjort, så sprængte det jo alt sammen på aviserne. Og jeg kørte ind på cykel til Christiansborg og så alle spisesedlerne og ringede hjem til Claus og sagde, jeg tror, du skal blive hjem i dag, for det er blevet mere voldsomt, end vi måske lige havde forestillet os. Ja, men I valgte at gøre det, og I valgte at sige, ja, men altså nu, som det er jo her på Nudans, springer vi ud. Og siger, at vi er sådan, vi lever sammen som mand og mand, eller hvad det hedder. Der skete jo så det, at da det var blevet offentliggjort, og det stod i avisen, så havde Øjsen Olsen, I kender ceremonimesteren ved hoffet, han havde ringet over til Folketingets protokol, fik jeg jo så at vide, og spurgt efter, om Claus her nu var registreret som partner. Og så jeg tror kun, det var revisorer, der var registreret. Ja, det er man også, hvis man lever mand og mand. Okay. Af en eller anden mærkelig grund, så må det ikke hedde et ægteskab. Nej, men det hedder, man. Det hedder, man er registreret. Ja. Og så tænkte jeg, jamen, hvis der er et problem der, vi vil jo ikke lave ballade. Nej. Det var vi slet ikke interesseret i. Så jeg ringede over til Øjsen Olsen og sagde, at jeg havde hørt, at han havde haft ringet. Og hvis der var problemer med det, så ville vi jo bare melde afbud. Ja. Og der var han jo fantastisk sød og sagde med det samme, jamen, du må endelig ikke melde afbud, det er det eneste, I ikke må gøre. Jeg har lige talt med majestæten her til morgen, og I er meget velkommen. Og det er nærmest været et problem for hoffet, hvis vi kom til at melde afbud, fordi det stod i avisen. Nå ja, men det vil sige, at det var sådan altså, det dronning, der viste, man skal sige, et frisind. Det må man sige, et fordomsfrihed, som jo simpelthen gik verden rundt. Ja. Og det synes jeg, hun gjorde rigtig flot. Det er imponerende af vores dronning, at hun på den måde siger, jamen det er bare i orden. Ja. Vi vil gerne se både Torben og Claus til galafest her. Men det er jo så, hvad dronningen sagde og gjorde. Hvad er befolkningen? Er de så lige så tolerante her i vores lille, mærkelige land? Ja, det synes jeg egentlig. Altså, jeg kan ikke sige, at jeg har været ude sådan for alvorlig diskrimination eller sådan noget. Der kan jo altid være, hvis man møder nogle unge mennesker på gaden eller sådan noget, at de genkender en og råber et eller andet ord, måske, eller være med at gengive dem. Nej, det er en pæn udsendelse. Ja, det er netop det. Men det er jo ikke. Altså, det er jo på det niveau. Ja. Jeg har aldrig fra kolleger i Folketinget eller andre steder, har jeg aldrig oplevet nogen som helst forskelsbehandling. Eller at man så du mener, at vi er rimelig tolerante? Det mener jeg bestemt. Der er sikkert nogen, som kommer ud for at opleve nogle ubehagelige oplevelser, har nogle ubehagelige oplevelser. Men det, jeg tror egentlig mere, det er, hvis venner og familie ikke rigtig kan acceptere det. Ja.
så er det selvfølgelig meget ubehageligt. Men det må jo være et fuldstændig umuligt skisme at leve med næsten. Er det ikke det, at hvis ens familie ikke kan acceptere, at man nu er sådan, som man er? Men det findes jo. Ja, bestemt. Altså, jeg har også venner, hvor familien, som man næsten ikke ser familien til. På grund af det. Ja. Fordi de kan ikke rigtig affinde sig med det. Men det er jo så på den anden side, når det først sker, og der ligesom er en offentlighed omkring det, så er det jo en kæmpe fordel frem for at leve skjult. Ja, jamen, altså, det må jo være den anden side af det. Det må have været et helvede, kan man sige, at skal gå og gemme sig, ikke kan vise sig, ikke kan gå en tur i byen hånd i hånd eller et eller andet. Altså, det gør, vi så ikke. Nej, det gør vi altså ikke. Det gør jeg egentlig heller ikke med min kone. Hvorfor går I ikke hånd i hånd? Nej, vi går så også stille, men der er jo ingen grund til at provokere. Det er da ikke at provokere. Og i hvert fald visse steder i København tror jeg ikke, man skal gå hånd i hånd. Jamen, altså, det vil sige, Kjell og Hilde Heik, vi skal gå hånd i hånd. Den kan vi ikke bruge mere. Men vi kan prøve det en dag på Strøget i København, og så se, hvad der sker. I København kan man tillade sig alt, kan man ikke. Jeg tror, det er værre end Nørresnede. Måske. Nu kommer jeg jo fra Vejle, og der havde jeg jo aldrig haft problemer med det. Men jeg har heller ikke gået hånd i hånd med nogen herrer der. Ja, du kommer nemlig fra Vejle, for vi har nemlig gået på samme gymnasium. Det er da det, vi har. Du var jo en flittig elev. Ja, det. Og du var en kendt elev. Du var jo elevrådsformand dengang og alt muligt. Ja. Ja, det var tidligt, det startede. Det var det, jeg kæmpede med Kjeld Albrechtsen. Ja. Ham gik vi jo også på gymnasiet. Præcis, ja. Vi skrev jo indlæg mod hinanden i skolebladet. det vil sige, at du har jo fra ganske ung, har du haft en interesse for at blande dig, for politik og alt sådan noget. Ja. Hvorfor holdt du så op? Fordi jeg synes, jeg har været der længe nok. Og jeg trak, det er sådan noget helt andet. Og det er der måske også andre, der mange andre, der kunne lære af. Men jeg var også sådan måske lidt på kant med mit eget parti. Ja. Som ikke er dit parti mere? Nej, det er det ikke. Jeg er en fri fugl. Jeg er ikke medlem af noget parti. Ingen rose uden torning? Nej. Nej, vi har det ikke så godt med hinanden. Så vi arbejder jo sammen nede i Bruxelles. Ja. Skulle i hvert fald have forestillet at gøre det, men det gik ikke så godt. Det var ikke så godt. Nej. Så jeg besluttede mig for, at det var nok bedre så og komme ud af det. Foruden du så skriver bøger og sådan noget, som vi har været inde på, så laver du så noget helt andet nu i dit liv, faktisk. Ja, talkshows, for eksempel. Du laver talkshows på DK4. Jeg er jo glad for, at du også har sagt ja til at komme og deltage. Og det vil sige, nu er vi så akkurat... Så kan vi jo holde hinanden i gang. Det er præcis det, vi kan, Torben, og vi er lige så indspiste som alle andre tv-programmer, hvor man inviterer hinandens værter ind, så det er ganske forfærdeligt. Men det er jo ikke derfor, du er her i dag, Torben. Det er ikke fordi, du er talkshow-vært og har inviteret mig ind. Men jeg har lavet mange politiske programmer. Ja, du laver politiske programmer på DK4. Og det har vi så droslet lidt ned, for jeg vil også godt selv have en lidt pause med det. Og skal så lave noget med samtale med gæster. Ja, med samtale. Og der, det vil sige, at du har en lang række talkshows nu her på DK4 med alle mulige mærkelige mennesker. Det må det være, når jeg er med også i hvert fald. Ja, men der kommer mange mærkelige, Der kommer også mange helt normalt. Nå, også normalt. Jeg håber ikke, det er normalt, den udsendelse. Jeg skal være med i hvert fald. Torben, det var rigtig dejligt at komme, at du ville fortælle den her historie igen, kan man sige, ikke også? Men jeg synes, at det er et ufatteligt mod, I har vist næsten, synes jeg. Men jeg synes, det var godt. Det var mest dronningen, der viste et mod, synes hun jeg. Hun viste, det stod stort tolerance. Og det skal hun have fuld credit for. Det synes jeg, vi skal give en hånd til dronningen og til Torben Lund. Tak, det du kom. Tak for det. Ja, Torben Lund, eksminister, ekspolitiker, og nu er han så... der tror jeg, der er nogen, der er ved at falde i år. Nu er han så ved at lave programmer og så videre på tv, og nu går... Du må gerne gå den her vej. Ja, fordi nu skal vi lige have vores trommeslag. Han har så travlt, så han skal herover spille. Så nu vender vi fokus herover. Der sidder og står en yndig pige, som hedder Silje Holtan. Ja. Jeg vil gerne give en hånd, Hun er sangerinde. Hun går på konservatoriet her i Esbjerg på rytmisk sang, og hun arbejder ihærdigt på at færdiggøre en CD, som nok kommer på markedet i 2010. Man kan gå ind og læse præcis på www.siljeholtan.dk nærmere om, hvornår den er på markedet. Hun skal synge en dejlig sang for os lidt. Hun er halv norsk, halv dansk. Jeg ved ikke, hvilken halvdel, om det er den øverste eller nederste, men det er godt sat sammen, synes jeg. Det synes jeg er helt afgjort. Og hun synger en skøn sang. Den er ikke skrevet til mig, men den hedder I Love You. Jeg synes, titlen virker bekendt, men det er jo ligegyldigt. Musikken er ny, musikken og teksten er ny, og det er Silje selv, som skriver. Værsgod.
just come by tonight, because I'm gonna tell you til Silje Holtan med band, og husk altså at kigge på www.siljeholtan.dk, så kan I følge med i, hvornår pladen er på markedet. Og så skal vi jo så videre, og jeg sagde i starten af udsendelsen, at vi nok skulle snakke tøj senere, ikke tøj til mig, men sådan lidt mere måske modepræget tøj. Og vi skal simpelthen have besøg af en ung designer, som er prisbelønnet allerede i sin unge alder. Han har fået en flot Hennes & Mauritz pris for den mest globale og innovative kollektion. Ikke mindre end det. Tag godt imod, mine damer og herrer, Nicolas Nybro Jensen. Han kommer her. Ja. Nicolas, vi skal snakke om den der flotte ting lidt senere, men jeg vil spørge, du er en ganske ung designer. Du er uddannet fra designerskolen i Kolding. Lige præcis. Og du fik topkarakter, ved jeg også. Intet mindre. Ja. Men hvad er det så, som får sådan en forholdsvis normal ung mand til at beskæftige sig med kniplinger? Ja, hvor kom det fra? Jamen, det handlede om, at da jeg ligesom skulle lave min afgangskollektion her efter 5 år, så tænkte jeg, hvad skal jeg lave? Ja. Og så tænkte jeg, jeg skal lave noget, der er dansk, for det er jeg. Og hvorfor så ikke tage udgangspunkt i noget, som nogle danske traditioner. Ja. Og så kan man ikke komme uden om knipling. Og jeg, der stopper min idé. Jeg kunne godt komme uden om dem. Det er rigtigt. Men, og det ville jeg også gerne have været uden om, nu når jeg sidder her. Hvorfor det? Fordi det viser sig at være noget at arbejde. Ja. Jeg troede jo, at det var noget, man lige fik nogen til. Eller man bare lige selv sad og lavede, mens man så noget fjernsyn. Det gør man så ikke. Nej. Men jeg var så heldig, at jeg vil sige, det var svært at finde nogen, der kunne lave det stadig. Ja. Der er ikke mange, der gør det. Nej, det er vel ikke. Så men jeg fandt nogle ældre damer, så tror jeg ikke, jeg støder nogen, når jeg siger det, i Kolding, som havde en klub, hvor de sidder og laver de her kniplinger. Ja. Og der blev jeg så optaget i den klub, og hæv gennemsnitsalderen vældig meget ned. plus, at jeg var også den eneste repræsentant af handkøn. Ja. Og det var vældig hyggeligt. Ja. Og der sad jeg så med alle mine talenter og tænkte, godt,
planen er, at jeg skal have de her skønne kvinder til at lave en helt kjole for mig i Kæblinger. Og de havde en anden plan med mig. Ja, det lyder rigtig, rigtig hyggeligt. Altså, jeg tænkte, kniblinger, jeg har ikke så meget forstand på det, men er det ikke sådan noget, der er meget sådan masket i det, ligesom et fiskenet? Lige præcis. Det ville være en dejlig kjole lige at se Silje Holtan lige. For, altså, ikke fordi vi skal, det skal vi ikke. Men, men det blev jo ikke til noget med den der... Det blev ikke til noget, fordi så kom jeg jo på det her kursus og skulle så starte, og det endte med, at jeg skulle lære det. Jeg troede, jeg kunne få dem til det, så var det åbenbart ikke. Så let spiller det. Så jeg skulle lære det og kom så i gang. Og så vil jeg jo så hive kjolen frem nu. Okay. Det var, hvad jeg fik lavet. Det synes jeg mere i kategori tankatrus eller G-streng. Ja, lige præcis. G-streng måske. Lige præcis. Ja, det vi viser det er et halvt års arbejde. Et halvt år? Ja. Men jeg vil så sige, at jeg selv lavede dem, vel at mærke. Ja, det er meget imponeret over. Men så jeg, altså, den blev, tanke, den blev ligesom bare ved det. Men så ved jeg, at du var meget på, at det skulle være noget dansk inspireret alligevel. Fordi det var jo, udgangspunktet var at lave den her danske kollektion, og derfor prøvede jeg at lave nogle kniblinger. Og så blev jeg hele i den her setup omkring, da jeg jo også brugt danske materialer som uld og pels, som det kan være, vi kommer tilbage til. Det kommer tilbage. Og så gør du selvfølgelig, du tager det fuldstændig logiske spring. Lige præcis. Når det ikke bliver kniblinger, så bliver det smørbrød. Lige præcis. Så tænkte jeg, hvad er det så, jeg rigtig, rigtig godt kan lide? Ja. Og jeg skjuler det godt, men jeg er meget glad for mad. Og, så har vi noget til fælles. Ja, det er det. Men på mig, og det er der jo mange danskere, der har. Og lige præcis, den danske madkultur er meget speciel for Danmark. Så og nu viser jeg lige det her til kameraet herovre, fordi det er jo en meget, meget smuk kollektion. Eller kollektion er det ikke, for det er jo kun en enkelt. Ja, en jakke, ja. Det er en jakke, det her. Det og det er simpelthen inspireret af et stykke dansk smørbrød. Og nu kan seerne sidde og gætte på, hvad det er. Jeg troede først, det var sådan et stykke smørbrød, som mit barnebarn på 5 år lige havde smurt. Tak skal du have, vil jeg så sige. Nej, det var bare for at vende provokeret. Hvad for et stykke smørbrød har inspireret dig til det her? Det er, og der er jeg jo så glad for, at du spørger. For jeg har jo simpelthen taget det med her. Med, Skal jeg? Vil du holde det? Du ved, hvor du skal holde det op her. Jeg holder her. Det er et stykke helt klassisk stykke roast beef med ristet løg og æg. Og det tomater. Kan man da godt se nu. Ja, det er det, jeg mener. Det er det, jeg mener. Og ja, selvfølgelig så er det vores allesammen kendte Ida Davidsen, der har lavet det. Det er klart, det skal være ordentligt. Og vi skal lige have en mere her, Nicolás. Ja. Og der har vi jo selvfølgelig et stykke klassisk gammel ost med radis. Det er jo... Ja. Hun ligner jo ikke lige just en gammel ost. Nej, jeg nævnte det heller ikke for hende, da hun havde kjolen på. Nej, det synes jeg heller ikke. Jeg synes, det er fantastisk, at du kan hente inspirationen på den måde i at sige dansk smørbrød, og hvordan ser det ud, og så videre. Og så skal vi lige se, den her, det er jo... Det er søsteren til den, der står derovre og larmer. Ja. Men det er næsten lettere jo at se den her fantastiske, smukke... hvad er det, en kjole? Det er faktisk en jakke. Pelsen her, det der øverst, er en jakke. Og så er der en diskret kjole bagved med et slæb på 4 meter. Ja, og det er også et stykke smørbrød? Det er nemlig også et stykke smørbrød. Det er noget med karse? Dog ikke. Det er kaviar, men det var ikke langt fra. Nå, ja, der er ved at komme efter. Ja, det er det, jeg mener. det er et stykke helt klassisk oster, tomat. Det er sikkert mig, der er uret, men det forekommer mig, at i min barndom var tomaterne røde. Ja, lige præcis. Ja. Men det er jo... Ja, og den der ost har i hvert fald ligget lidt længe, ikke, for at blive den farve. Men lad nu det være. Jeg synes, det er vanvittigt spændende. Jeg synes, det er rart. Altså, det er sjovt at høre, at du kan hente inspiration på den måde. Kunne du sy mig sådan en habit, ligesom Dyrlæns Natmad, for eksempel? Jeg tror, jeg har en liggende. Det skulle bare have sagt, at jeg sad og taget med lidt sky på skuldrene og sådan noget. Præcis. Og lidt rå løg på toppen. Det holder jeg meget af. Det gør jeg altså. Jeg synes bare, det var meget skægt at lave noget, som lå mig nær, i stedet for at begynde at lave. Det er jo ikke sjovt, hvis du laver det, som andre har lavet for, men så er det jo ikke sket. Det er jo det. Så er der jo ikke noget kreativt. Det er nok, at det er kreativt, men der er jo ikke noget nyskabende i det. Så nu, når jeg har sådan en designer som dig i studiet, Nicolás, så kan jeg godt tænke mig at vide, hvorfor er de der modeller, som I præsenterer jeres kollektioner på, hvorfor er de så super, super, super tynde? Ja, og der er 2 ting i det. Og jeg vil meget hurtigt skynde mig at sige, at der er ikke nogen, der fortaler for, at modellerne skal være så syge og så tynde, at de bliver syge.
Og jeg havde en uheldig oplevelse faktisk med den model, jeg brugte til de billeder, ja. At hun besvimer under optagelserne, fordi hun ikke spiser nok. Ja. Og det er desværre... Det vil aldrig ske for mig. Nej, og heller ikke for mig. Men hvad det hedder, og det er en misforstået opfattelse, modellerne selv har det, især ja. De helt unge. Og man går ind og arbejder med dem og siger, nu skal I høre, hvordan det er i virkeligheden. Ja. Men grunden til, at man tager så super, super tynde modeller, det er fordi, at i bund og grund skal de være så kedelige, forstå mig ret, sådan, så de ikke tager fokus på tøjet. Ja. Fordi ja. Hvis du kom ind ja. I jakken... Ja, så stod man jo ikke jakken. Nej, det er det, jeg mener. Det er lige præcis det, jeg mener. Nej, du er en ven, jeg har savnet i mange år. Ved du hvad, jeg synes, det har været vanvittigt spændende at få din smørbrød omsat til kostymer, til tøj. Jeg spår dig en stor fremtid. Jeg håber, det går godt. Jeg ved, det er hard business, sikkert. Ja. Men vi herfra ønsker dig alt muligt held og lykke tak. På fremtiden. Vi regner med at se dig i det store udland. Tak fordi du kom. Tak skal du have. Tak. Jamen, det var sådan set, hvad vi havde i That's Life her for i aften. Vi skal faktisk til det allersværeste. Vi skal sige farvel. Og det er jo faktisk svært at sige farvel. Men jeg skal dog kun sige farvel til små 100 her på Tobakken i Esbjerg, og så selvfølgelig til alle. Serien derhjemme, det er jo trods alt langt sværere for Margrethe Vestager, der det sidste år har sagt farvel til hver anden vælger. Sådan er det jo. That's life. That's life. That's the gun the people say. That ain't never gonna shut down me. I know I'm gonna change my tune. Where I'm back on top with you. I said that's life. As they see, some people get the kicks, stabbing on the dream. I won't let it get me down. God's this final world keeps spinning around.